Jeg kan godt lide, at du møder ham med spaghetti, stikker bare sådan hånden ind i munden. Ja, jeg gav dig sådan en lille stykke sådan, for at gøre det lidt sjovt, og så stop fodret. Og så gjorde jeg det endnu sjovere. Nej, du gjorde ikke. Du ødelagde det hele. Du ødelagde hele konceptet. Det var meget ubehageligt, at man ikke har nogen mulighed for at vide, at der kommer en hånd. Ja! Det var heller ikke en hånd, det var en albue. Er du okay, Nikke? Lige brystkassen. Jeg troede, hun var en blæver. Tykke abe. Jeg er ikke tyk. Jo, du er en fed unge. Au! Kom. Men der var sådan lige noget ramt ham. Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg vil have. Men du skal ikke stille mig over, så jeg kan syge hovedet. Nu kommer der noget. Nej. Ellie. Flot, Luffe. Værsgo. Du skal drikke det der. Det er eddike. Ej, okay. Det er finsprit. Ej, eddike. Men det er ikke farligt, det lover jeg. Line lover sit liv på det. Det lugter som noget saft. Det er sodavand! Det er sodavand, og det er det. Hvor for resten? Og det er ananas. Nej, det er den grønne og den blå. Det er den blå. Mere. Det er den blå. Mere. Så skal jeg gætte, hvad farve det er. Okay. Det er blå. Er det blå? Ja. Jeg tror også, det er blå. Prøv lige at se bamsen der, den sure det var. Det kan den godt lide, hva'? Det er honning. Nå, hvad siger det her? Nej, jeg vil have mere. Det er den blå. Det er den blå. Det er blå. Fordi den grønne, den smager lidt mere sport. Ja, det var blå, det var blå, det var blå. Var det rigtigt? Og så står jeg så og filmer. Du føler ikke særlig dum. Mig? Nej, hende der. Nå, Må jeg få noget der? Du næste, der stadig det måtte du faktisk ikke, men nu har du taget. Nu tager jeg det. Ej, hvor er du sød. Nå, okay, vil du blive ved, eller hvad? Ja, fortsæt. I mangler stadigvæk nogle ting. Ja, vi skal bare fortsætte. Kom, Lille, vi synes det her. Sidder du bare og strikker? Nå, det er min. Ja, du har den. Der er kun 4 hold, så I må gerne drikke den. Hallo, jeg vil også godt bede om en tår. Ej, lad lige være med at skændes om den, ikke? Så ender du bare med jer som på Er du ubehagelig? Når du er ubehagelig, du ved ikke, der kommer der, så lige så får du bare sådan en hånd i maven. Helena, du skal tage dit bind på. Ja, det tror jeg. Det lyder lidt forkert, men... Kom her. Nej! Så, nu står du ved bordet. Og drikker den. Ej, for helvede, Helena, nu har jeg pisset i maven. Elsker Helena, hun ser så dum. Jeg skal ud og tisse nu. Hallo, Elson, hvad gør man, hvis man skal tisse? Så Venter du? der er en spand. Ja. Hvad? Ja, I er færdige klokken halv om 10 minutter. Okay, mere Pippi Langstrøm på det her billede af lige to Helena. Gør jeg? Ej, hvad er det? Ja, det er det, vi skal finde ud af. Og jeg troede, det var sådan noget krydderi-agtigt noget. Her, sangfugl. Jeg kan ikke få mandler. Det ved jeg bare med det samme. Så jeg tror, du skal ud med den, så jeg tror, du skal... Jeg har taget den ud, og jeg kunne mærke, at det var en mand. Jamen, jeg kan også mærke, at det manden bare vil tage den i hånden. Lad være. Skal vi smage? Det er mandel, og jeg kan ikke tåle det. Jeg kan ikke tåle. Ja, det var det, Okay. jeg sad lige og tænkte på det, fordi jeg Hvad siger I? mandel. Okay. Ja, der er Ja, jeg er godt for det. Hvor er den der sodavand her? Den holder Malene. Og drikker den. Hvad hedder noget? Ej, hallo Malene. Hvad hedder noget? Det er Tobias. Men Og så er det Melina. Ja, kom med en sodavand mere. ja, så. Det er fint. Det er derfor, du kan ramme. Det er derfor, du kan slå mig i maven hele tiden, fordi du så fedt ud. Hallo Michelle, hvad er det for en ting? Så kan jeg bare høre det irriterende Det er bare et videokamera. så jeg ved, hvor du er. Ej, du skal Det er bare det at fylde ting. Godt lavet, Du så næsten i munden. Jeg kan ikke tåle mandler. Det er altså meget godt lavet. Det fandt du bare ud af. Det var sådan, jeg kan ikke tåle mandler. Jeg sidder og tænker på det, hvis man ikke kan tåle det, vi får. Jamen, det er da lækkert, det der. Jeg kan ikke tåle pære. Hvad var det? Hvad var det, du var?
Nå, er det Simone? Det lyder som Michelle. Ej. Nej, ikke Michelle. Michelle, hvad hedder det? Okay, en af dem. Hvad? Nej, jeg gør det. Det gør Linda. Hvem skal starte? Kan jeg tåle det? Ja. Ja. Hvis du ikke kan tåle det her, så er du i hvert fald underlig. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg ikke kan tåle, men Helena? så lige pludselig får åndedrætsbesvær. Helena. Er du færdig med at kaste op, ikke også? Så smider jeg lige noget i hovedet på dig. Og så... Du må ikke sige, hvad det er. Jeg skal også gætte det. Og så siger vi 3, 2, 1, og så gætter I på, hvad det er. Er klar? Nu. Lav på steg. I skider ikke. Det var fejl. Lav på steg. Det løber klart. Hvor er patéen her? Eller til. Det er da en bedre udgave, det var på start. Du kan selv overfå en til af ham. En til, jeg har ikke fået nogen. Du kan selv gå overfå en af ham. Det er det. Du er ikke Lotte, der ved, Simone. Jeg synes, Helena er sjov. Ja, vi beholder dem. Ja, vi beholder dem. Okay, mange tak. Du aner ikke, om det er Tobias, der står ved siden af. Jo, jeg kan mærke det på hans arm. Nå, okay. Det havde altså sjovt, hvis det var Niklas eller et eller andet, der placeret der. Nej. Det er noget der. Nej, det er ikke værd. Det smager Og det er meget behageligt, man kan høre, hvad der sker, men jeg ved egentlig ikke, hvad det er for noget. Stå nu stille. Det er noget, man lidt deroppe af mig hele tiden. Jeg skulle også gerne smage de pisse heldige. Det er sådan nogle små grønne nogen, der kan trille. Og så man kan sådan have det. Så er Helene den lille grønne kødvej. Så nu kommer der noget nyt. Og det er virkelig klamt. Du er det. Jo, det er. Det er noget, I skal drikke igen. Nej, lad være. Det er ikke klamt. Det er ikke klamt. Skyld dig tage det op, det er nogle gætter. Kakao! Helena fortsætter bare med at drikke. Så er vi bare i Kakao! Mere? Det var dejligt. Jeg kan ikke gætte det. Det var kakao. Hold nu mund, vi kan ikke, når vi kommer sådan, så skal vi ikke gætte det, for så skal vi have mere. Jamen, det var derfor, jeg eller lad være med at sige noget. Jeg ser det også meget let. Råber du det Okay, bare? næste gang der kommer noget, der smager godt, så lad være med at sige det. Ja, så siger jeg kan ikke lige smage, Så siger vi, skal have mere af det. Ja, Og så Ja. vi præger hinanden på ryggen. Han kommer nu. det kan jeg godt lide, det her. Tror du? Nej, jeg tror, det er sådan noget ulækkert. Tak. Kom nu, Elton. Kom nu, Elton. Gør det. Gør det! Stille og roligt, ikke også? Gør det! Er det kage? Ja. Klar, Helena. Hold nu kæft! For helvede. Helt op. Åbn munden. Helena, åbn munden. Kom, Hvad er det? Vil du have med? Fedrøv. Det kan den godt lide. Igen har bamsen fået noget, den godt kan lide. Flødeskum, er det det, jeg siger? Jeg stiller den dernede i, ikke? Ja, og skal lige have noget på skeen, roligt. Skal vi have mere af det? Ej, hvor er det ulækkert. Helena har det bare over det hele. Hvor er du dog køn, Helena. Det var det. Ej, lækkert. Nej, men hvor er det lidt dårligt. Nej, der er ikke noget, der er ikke noget i. Ej, Helena. Helena, du har det i håret. Nej. Der er ikke noget. Nej, lad nu være. Nu har du også på fingrene for fanden. Elton, jeg vil godt have lidt drik nu. Ja, kan jeg ikke få noget mere blå sodavand? Ja, Yay! Jeg synes noget, jeg fik kun en lille tår. der er også en lille chat Mit ting er ved at falde ned. Mit ting er ved at falde ned. Jeg kan ikke lide rugbrød. Jeg kan ikke tåle det. Du bliver bare ved med at spise. Ja, jeg kan rugbrød, ja. Ej, det er så tørt. Hold op og æd. Hvad er det? Er det rugbrød? Okay. Vi behøver sikkert sige, hvilket mærke, vel? Det er godt, jeg ikke var med til det. Det er Kærgaard. Nej, nej, det er det der Klovborg. Ja, hopper. Super uden kerner. Er det ikke med kerner? Nej, det er uden kerner. Og rugbrød, det kan jeg heller ikke lide. Det er godt, jeg ikke med. Og det er brunt. Nej, Helena, det er hvidt. Jeg kunne ikke tåle det, hvis det var mig, der skulle. Det kan jeg godt, for jeg kan tåle alt.
Vi stikker det bare. Nelly. Og